Lisbeth, I er jo klar med en ny forestilling her, der hedder Horisonten. Kan du fortælle lidt om den? Ja. Horisonten er en koproduktion mellem Åben Dans, der er sat af her i Roskilde, og Det Kongelige Teater. Den har snart premiere. Den har 22 medvirkende på scenen, og det er noget så unikt som et samarbejde med de tre kunstgenre, der er på Det Kongelige Teater. De tre huse er det jo blevet til nu. Balletten, operaen og skuespillet. Åben Dans, vi bidrager også med vores moderne danser. Vi bidrager med en cirkusartist og en parkourfører. Og det er noget, vi har et særligt arrangement her i Roskilde, ja, hvor man kan komme afsted. Vi har sådan en helt særlig ting for folk, der bor i Roskilde, at vi har fælles afgang og ankomst her fra vores scene i laboratoriet på Musicon. Man får ikke bare busturen frem og tilbage, man kommer også bag om forestillingen. Vi laver en installation ind på vores scene med nogle af de bagtæpper og med noget af lyden. Noget af det, man får en lille bid af noget, der vil komme senere, og ikke nok med det, så har vi simpelthen fået lavet en film, der handler om hele skabelsesprocessen af Horisonten. Det er en helt særlig oplevelse. Det er en helt særlig oplevelse, og man får også lidt sødt og lidt godt. Tak for din tid, Lisbeth. Jamen, det var så lidt.